Kendte mennesker, rige mennesker, dyre biler, vilde fester og ulovligt gaderæs, der strækker sig over flere kontinenter. Det er vel sådan, man hurtigst opsummerer, hvad Gumball 3000 det er. Og hvis du tænker, det er noget for dig, så kan du jo ansøge om at være med. Det eneste, man skal gøre, det er at sende en ansøgning ind til Maximilian Cooper. Det er ham, der har løbet. Og så skal han bare godkende din ansøgning og godkende den bil, du har tænkt dig at troppe op med. Den skal være noget specielt for at få lov at være med. Og så kan du for den smalle sum af lidt over 1 million kroner få lov til at deltage i det her løb. Men det er altså per bil. Så det vil sige, at hvis du tager din kammerat med, så kan I jo splitte den 50-50, og så ender det jo med at være et røverkøb. Men det er langt fra sådan Gumball 3000 det begyndte. I begyndelsen der var det bare Maximilian Cooper og hans kammerater, der blev enige om at køre 3000 miles i deres superbiler. Og dengang der kostede det kun 87.000 at være med. Og det var med hoteller, så dengang der var det næsten et røverkøb. Navnet Gumball 3000 siges at være opkaldt efter Cannonball-løbet, som blev kørt mange år før, hvor man kørte fra den ene kyst af USA til den anden kyst. Og dengang der var præmien, hvis man vandt, en gumball-maskine. Dengang var rekorden for ruten 54 timer. Den dag i dag med modificerede biler, der har politiscannere og udvidet tanke, så er der nogen, der har klaret den på 25 timer og 39 minutter. Selvom det under det første løb tilbage i 1999 kun var Maximilian Coopers venner, så må man ikke underkende, hvor kendte hans venner er. Nogle af deltagerne til det allerførste løb, det var Kate Moss, Guy Ritchie, Kylie og Dannii Minogue. Og omtalen, der kom ud af det her, hjalp usandsynligt meget og gjorde, at Gumball 3000 kunne få en hulens masse sponsorer, som har været med til at holde det i live alle de her år. Og sidenhen er der kun kommet flere kendte til. Nogle af dem, der har deltaget, er blandt andet Lewis Hamilton, Deadmau5, David Hasselhoff, der har været med mere end 7 gange, Exhibit, Usher, Tony Hawk, French Montana og en hulens masse af dem fra Jackass. Er man til biler og bor i nærheden af der, hvor løbet finder sted eller kører forbi, så er det nok den bedste mulighed, du nogensinde får for at se vilde og eksotiske biler, man aldrig nogensinde kommer til at se på gaden. Og hvis vi nu bare skal holde os til de 3 mest specielle biler, der nogensinde har været med, fordi der har selvfølgelig været alle former for Ferrari, Lamborghini, Pagani, Bugatti, som man kan forestille sig med. Men hvis vi nu skal holde os til de 3 mest specielle, så er min nummer 1 John Cenas specialbyggede Cena Raider, der startede sit liv som en Corvette, men på bestilling af John Cena blev altså lavet om til det her monster. Angiveligt så var de eneste instrukser, som John Cena gav Parker-brødrene, dem der har bygget den, at den skulle ligne noget fra år 3000. Og det må man sige, den gør. Nummer 2 er en original Mercedes CLK GTR. En bil, der er så vild, at det kom bag på de fleste deltagere, at den klarede alle 3000 miles uden at flyve af kørebanen eller ramme et træ. Lyden og udseendet af den her bil er i mine øjne en af de flotteste biler nogensinde produceret. Desværre blev der kun bygget 20 af dem med hårdt tag og 6 med Targa-top. Og nummer 3 på min liste må teknisk set være min nummer 1, fordi det er Team Galax Tumbler, altså Batmans bil. Den er så vildt bygget og uden nogen former for hensyn til vejlove eller hvad der fysisk er muligt. Hvordan den kan være lovlig at køre på vejen, aner jeg ikke. Den er blevet bygget nøjagtigt som den er i filmen. Og den er bygget på en Lamborghini. Den har kostet usandsynlige mængder penge at producere. Og alligevel så er den alle pengene værd. Jeg synes, den her bil er flot fra alle ledere og kanter. Og jeg synes, det er fantastisk, at der er nogen, der har betalt pengene, og nogen, der har givet bygge så flot en bil. Jeg har aldrig nogensinde set en bil med en aggressiv forrude. Men det har den her. Hvad gør man så, når man kommer hjem, og man er træt, og man har kørt race hele dagen mod andre superbiler? Jo, man holder fest. Gumball 3000 holder en fest hver evig eneste aften, de kommer til en ny by, i en ny, større, federe natklub, med kæmpe store navne som headliners, som French Montana, Deadmau5, Steve Aoki. Og blandingen mellem at køre race om dagen og fest om aftenen, ender selvfølgelig sjældent særlig godt. Det kan ikke undgås, at der vil ske en hel masse forskellige ting, når man slipper en hel masse superbiler løs på alverdens motorveje. Men når man så blander det med fester, så er det dømt til at gå galt. Nogle gange i lille skala, som her, hvor der er en Bugatti Chiron, der har fået samlet en stige op på motorvejen. Og nogle gange mere aggressivt, som her, hvor en Lamborghini bliver totalt skadet, da den aquaplaner af motorvejen.
eller i år 2016, hvor løbet kun lige var sat i gang, før den første bil fløj af vejen. Denne gang var det en sjælden Gumbert Apollo, der angiveligt havde ved høj hastighed ramt et stykke olie på asfalten, og derfor blev slynget af vejen ind i et træ. Hverken føreren eller passageren pådrog sig særlig alvorlige skader, og det er jo det gode ved, at de kører i superbiler, det er, at de kommer sjældent særlig meget til skade, dem der kører galt. Bilerne er jo bygget til at kunne modstå forholdsvis store kræfter. Desværre så skete der det i 2007, der ikke måtte ske. En Tegart Porsche 997 Turbo havde med høj fart kollideret med en Golf. Førerne af Porschen fik ingen alvorlige skader, men de 2 personer i Golfen afgik ved døden. Og hvad værre er, så de 2 britiske førere af Porschen forlod stedet, men blev senere hen stoppet i en russisk indregistreret BMW M6 i færd med at forlade landet. Hvad de færreste måske ved om løbet er, at det faktisk er en velgørenhed. De forskellige biler er med til individuelt at indsamle penge til velgørenhed, og man finder efter løbet en vinder, altså den bil, der har samlet flest penge ind. Og i 2017, der var det faktisk en dansk bil, der havde samlet mere end 200.000 kroner ind, og derfor vandt det års indsamling. Sammenlagt har Gumball doneret mere end 50 millioner kroner til velgørenhed. Hovedfokuset i Gumballs velgørende arbejde er at samle penge ind til børn, der vokser op uden særlig mange midler. De støtter alt fra ungdomsklubber, fodboldklubber, skateparker i udsatte områder og projekter, hvor unge, der er i risiko for ikke at kunne færdiggøre deres almindelige skolegang, bliver taget ind og får lov til at arbejde og bygge på veteranbiler.